Med et legekøkken så får børnene ligesom deres eget øh, lille kulinariske univers, øh, hvor de kan øh, lege deres virkelighed ind. Øh, de kan efterligne de ting, som, som de har set mor og far gøre i det rigtige køkken, øh, de kan invitere på mad, og de kan øh, øh, lege restaurant eller hvad øh, øh, den der står for, for aftensmaden. Øhm, og på den måde så træner øh, børnene faktisk rigtig mange kulturelle og sociale kompetencer øh, Kulturelle på den måde, at, øh, at vi gør jo tingene på en bestemt måde Når vi laver mad og serverer den for andre og spiser den øh, Og det får, får børnene ligesom lejet ind og får en anledning til øh, At prøve på deres egen måde øh, Og uden at det er i en spisesituation ved bordet, hvor, øh, hvor det lidt er af de voksne, der bestemmer, så, så får de ligesom deres eget øh, legeunivers her, med de ting, som de kender. Genkendelighed er utrolig vigtigt for børn. Øh, øh, og det er det, der stimulerer legen. Øh, det er ligesom at, at lege med de ting, de kender. Og der er øh, et legekøkken jo fuld af genkendelige ting. Øh, og de kan gøre øh, de samme ting, som, som mor og far gør. Øh, der kan koges noget i, i en gryde, øh, og der kan smides noget i skraldespanden Og vi skal huske at vaske hænder øhm, Og måske har de lige nogle cupcakes i ovnen øhm, Så på den måde så øh, så får de rig mulighed for ligesom at og, og, øh, øh, og lege og lege virkeligheden ind øhm, Og det der også er rigtig sjovt ved et legekøkken Det er jo at have øh, en hel masse øh, mad, legetøj Som... Passer til, til legekøkkenet øhm, Og der findes der jo simpelthen Så meget som jo er øh, Tro kopier af, øh, af Rigtig mad øhm, Og så er der jo rig øhm, mulighed for at bruge Fantasien og sammensætte bøger øh, Og så videre Øh, man kan også øh, lave Sprogstimulerende lege med legekøkkenet Det kan være at man har øh, et barn som, som har lidt udtale vanskeligheder Med et specifikt bogstav øh, Lad os sige det kunne være svært at sige K Så kan, så kan de voksne jo styre At, at der kommer øh, kiks Og kornfleks med i lejen øh, I det hele taget så kan øh, Voksne være ret heldige at blive inviteret indenfor i, i Lejen med legekøkkenet øh, Og det er enormt udviklende og givende for barnet, og får lov til at være den, der, der sætter dagsordenen i lejen og tildeler den voksne sin rolle. Og man kan faktisk få, få rigtig gode dialogleje i gang, hvor man taler om øhm, madens temperatur og smag og konsistens. Så på den måde så er der, så er der faktisk rigtig meget øhm, sådan udvikling og øh, hente i, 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 lejen med et lejekøkken øh, og med legemaden.